Forventningerne står på række udenfor. Spilopperne parkeres ved døren, mens bordene stilles væk. Og opvarmningen kan begynde. De rigtige fakter findes frem, sammen med tonerne, man slet ikke vidste, man havde. I starten af sang og bevægelse, der kunne jeg ikke så meget, som jeg kan nu. Jeg plejer aldrig at synge. Så er det tit. Tre ekstra musiktimer om ugen har fundet stemmen frem hos første og anden klasserne i Vorgodbarte og Vildbjerg. De to skoler har deltaget i et forsøg med sang og bevægelse sammen med to andre skoler i Ikast Kommune. Og der har været meget at lære i de 8 uger, forsøget har varet, så et godt råd er ikke af vejen. Jeg bare skruer lyttelapperne på. Når lyttelapperne er skruet på, handler det ikke bare om at blive bedre til at synge. Tonerne får følgeskab af bevægelser. Tilsammen skal de give bedre koncentrationsevne. Lidt at huske sangen, og at man har bevægelser med, fordi bevægelserne, de siger jo også lidt. Ja, det er lidt som om man fortæller sangen med bevægelser. Ideen kommer fra den jyske sangskole, som sammen med lærerne forsøger at give et kig ind i den nye skolehverdag, hvor dagen på skolen bliver længere, og hvor koncentrationen bliver udfordret. 10 sange er blevet lært, og bevægelserne hjælper til med, at det ikke er sange, man sådan lige glemmer. Først, ligesom man træder ned i en vandpyt og sådan noget, så med vand på bukserne, så gør man sådan her, så render man rundt og siger sådan noget. Shop. Yes. Plaske. Det regner. Kan det aldrig mere blive solskinsvær? Skal ikke gå en tur i byen. Det regner i byen, skal vi huske paraplyen. La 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 la. Nummer 3 vist, og så vender man sig. Og så ind, og så klap, og så ud, og så klap. Når sang og rytme pludselig passer sammen, så er det svært at være i dårlig humør. Allerede i anden uge, der kommer der en af drengene, og det er egentlig faktisk en af de her drenge, som fyldte rigtig meget i starten. Kommer farne om fredagen, der har de haft det mandag, tirsdag og torsdag. Er det i dag, vi skal til sang, Hanne? Lige så glad. Så sagde jeg, ej, det er først på mandag. Nå, så løb han videre, ikke? Udfordringer til stemme, bevægelse og koncentration stiger, som ugerne går. Men ved fælles hjælp er man klar til at lære nyt. Altså stemmerne, de skal være sådan lidt høje, og munden den skal. Sammen med sangen og bevægelsen følger også nye ord, som man skal lære. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er... Altså, jeg kan i hvert fald huske, når man kan synge højt, så er det fort. Hvilken dynamik har vi her, når vi står med armene her? Hvad synger vi så? Med hvilken dynamik? Laura? Fort. Hvis de siger mezzofort, så skal vi bare have almindelige stemmer. Hvis de siger fortissimo, så skal vi ligesom sådan råbe det. Mezzofort, forte, mezzofort. Lige nu, når vi er færdige med sangene, stop. Og så tror man jo bare, det er pianissimo. Som man så næsten ikke synger. Mindre end piano. Når øjnene lukkes, åbner sanserne for helt nye oplevelser. Nu når man lukker øjnene, det er også fordi, at så er det heller ikke så mange, man kigger på rundt. Fordi ellers er der jo bare, så kigger man jo bare rundt, og så ser. Altså, så får man også, så kommer man lidt mere ind i sangen, gør jeg i hvert fald. Det lyder måske sådan rigtig dejligt, når man sådan får lukket øjnene sådan. Ja, og så kan man ikke se, hvad læreren laver. Så må vi hellere åbne øjnene igen
og se på, hvad en sang kan gøre. Når alle bare synger så flot de kan og så smukt, så lyder anemonesangen altså helt vildt godt. Efter 8 uger kan man høre forskel. Jeg synes, jeg er blevet meget bedre klang. Jeg har fået en meget bedre klang. Altså, jeg synes, det er fantastisk at se, hvordan børnene har udviklet sig. Ja. Ja, hele den udvikling, der er gennem, både musikalsk og socialt også. Der ser man virkelig også mange forskel. For i starten var de meget på sig selv, og nu er de også mere ops på hinanden. Hvor er vi i forhold til rummet? Altså, forhold til hinanden. Og der er sket en rigtig stor udvikling, synes jeg. Jeg er mega sej. Jeg er mega sej. Super duper. Jeg tæller til 3, og så er I ude på plads. Det er også forandrede elever, der rammer resten af skoledagen. Det der med at få dem op og bevæge sig, uden at det skal være noget, som har faglig input, men som alligevel styrker dem til deres formåen, når de så skal modtage det faglige. Så jo, det er ganske positivt overrasket over, hvor meget det giver. Børnene skal selv vurdere deres egen indsats, når timerne med sang og bevægelse er slut. Det er, hvordan man har arbejdet, hvordan man selv synes, man har arbejdet. Hvis man har den her, så er det, fordi det er rigtig godt. Men her, så kunne man godt gøre det bedre. Her, det er bare mega dårligt. Og tommeltotten vender for det meste den helt rigtige vej. Jeg har aldrig nogensinde brugt mere end den her. Jeg har heller aldrig noget. Jeg bruger alt. Det gør jeg også. Jeg har prøvet at bruge den her før. Jeg synes, den er det bedste. Det synes jeg også. Musik, det gør jo en helt vildt glad. Ja, og så kan vi jo huske nogle sange, så der er mange, der går rundt og nynner og sådan noget. Ja,